Thy er på mange måder et ret spektakulært sted. Herude, hvor der er langt til horisonten, hvor natten er sort, og hvor himlen er uendelig. Herude kan man virkelig mærke naturens kræfter, om det er det brusende Vesterhav, de vindblæste træer eller den milde Limfjord. Herude lever vi et liv på kanten. På kanten af landets første nationalpark, på kanten af fjorden, og ja, på kanten af Danmark. Den unikke natur og den forbundethed, som man kan finde herude, inspirerede tilbage i 2007 en håndfuld naturelskere til at starte Kant Festival. En weekends fotofestival med internationalt format, der samler de bedste naturfotografer lige netop her i Thisted. Så i start oktober hvert år kan du rundt i byen blive overøst med et overflødighedshorn af udstillinger og talks fra nogle af landets og verdens dygtigste fotografer. De fortæller historier omkring deres færden ud i verden, deres syn på naturen og hvordan de prøver at fortælle historier på naturens præmis. Når man tænker på naturfotografier, er det nemt at tænke på eksotiske tigre, løver og elefanter, eller måske isfrosne isbjørne og pingviner fra Antarktis. Men man skal faktisk ikke længere væk end baghaven for at finde noget, der på verdensplan er lige så unikt som gletsjer eller pandabjørn. Nej, for heroppe, der har vi klitterne, og vi har faktisk pænt mange af dem. Hvad er der så unikt ved de levende og dynamiske klitter her i Thy, og hvorfor er det vigtigt at bevare, og hvordan har de ændret sig gennem tiden? Det vil naturforvalter i Naturstyrelsen Thy, Maria Michelsen, fortælle os om i dag, så vi sidder på første række til hendes foredrag, hun holder tilbage til Kant Festival i start oktober. Sidste gang snakkede hun især om, hvordan klitterne og klithederne har formet sig over hundrederne. I dag skal vi oplyse os omkring mange af de projekter, Naturstyrelsen har sat gang i for at bevare noget af Danmarks mest sjældne natur. Rigtig god fornøjelse. Oven på den talestrøm kan man jo godt, og sådan, når man rigtig forstår det, så kan man godt miste pusten en lille smule på klitnaturens vegne. Men det er der heldigvis, det er heldigvis sådan, at mine gode kollegaer ved Naturstyrelsen ikke har mistet pusten. De har forsøgt at gøre noget ved det, og har ligesom henover de sidste mange år forsøgt at sætte nogle brikker tilbage i det her puslespil, som klit økosystemet kan ses som. Hvis man forestiller sig, at et sundt og robust klit økosystem er et puslespil, så kigger man på Thy i dag på klitnaturen, så vil man ligesom kunne se, at der er nogle brikker, der mangler, der er nogle processer, nogle dynamikker, der mangler, og der er måske også nogle brikker, som faktisk ikke burde være her, som for eksempel den amerikanske sikagrat. Så her er et par eksempler på, hvad man har gjort i Naturstyrelsen det sidste stykke tid, for lige præcis at sætte nogle af de her brikker tilbage. Og det er blandt andet noget med at lave nogle ridninger af de her klitplantager, som jo alt andet lige har givet en plads. Det vi ser her, det er faktisk et elevprojekt fra en af vores skov- og naturteknikere-elever, som fint viser, hvordan et tidligere tilplantet område har fået træerne ryddet, og nu i dag kan få lov til at blive en lysåben naturtype, og også kan være med til at skabe noget sammenhæng. Vi ser et lille lysåben område herinde med nogle klitlamme og noget klithede, hvor at den her forbindelse ud til det, der var lysåben her, nu er blevet skabt på den her rydning. En af de brikker, man også har forsøgt at sætte tilbage i landskabet, er vandet. Det er den naturlige biologi. Det har man gjort på mange forskellige måder. Det her, det er fra Hanstholm Vildreservat, hvor man har forsøgt at lave en lille dæmning, som man kan se her. Hvor man simpelthen har forsøgt at dæmme kanalen op, dræningskanalen. Og så håber på, at det ligesom vil få den naturlige hydrologi til at vende tilbage. Og det ser ud som, at det umiddelbart virker på mig her. Målet er ligesom at få et landskab, der ser sådan her ud. Der er levet og ånder med vandet, hvor vandet det bevæger sig i takt med årstiderne, og nogle gange også oversvømmer rigtig store dele af det. Det er sådan, at klitnaturen lever og har det godt. Man har selv tilladt at lave en naturlig fotologi inde i nogle af vores plantager. Det her det er et eksempel fra Tvore Plantage,
hvor man igen har opstemmet nogle af de her grenrøfter. Og ud af det får man altså den her, det her fuldstændig fantastiske mosaiklandskab, hvor du har nogle store træer, der står der, nogle træer, der dør, fordi de drukner, skaber noget dødt ved til de arter, der hører til det. Og ellers har skabt lidt af et paradis for alt, hvad der hedder planter og guldsmede osv. Man har også forsøgt at genskabe nogle af de småsøer, man fandt. Her ser vi et område omkring Hvidbjerg, hvor området så ud, som det gør herovre til højre. Med drænkrøfter og altså i det hele taget som relativt forvaltet. Og så her til højre efter aktionen, der har man lukket grøfterne til, som man kan se her stille og roligt langs med. Og skabt de her søer. Og er der noget, som natur og dyreliv godt kan lide, så er det variation og vand. Og jeg synes selv, det er et meget smukt billede, det her af de her meget nye søer, men hvor man tydeligt kan se variationen i plantevæksten også. Det var nogle brikker, vi puttede ind. Vi har også fjernet nogle brikker, og fjernet stadigvæk de her såkaldte invasive arter. Og det er nogle arter, som typisk er med til at stabilisere de her klitter, så sandet ikke flyver. Og det kan typisk, vi er jo rigtig gode til det her i mange år, og derfor så ser rigtig mange af vores kyststrækninger også ud som det til højre. Jeres venstre. Ja. Og en af de ting, som der så sker, når man samtidig med at fjerne de her invasive arter, som jo ellers tager både land og stabiliserer de her klitter, en af de sådan, fordele ved at gøre det, det er, at man også får noget hvidt sand, så får vi lige pludselig en af de andre brikker tilbage igen. Og metoden, der er anvendt her, det er, at man har gravet de her rynkede roser ned, og så tænkte man, det var da mærkeligt, men det er simpelthen en operation, hvor man graver den første meter med rosen ned, lægger jorden til siden, graver en meter længere ned med noget ren jord, lægger det til den anden side, og så lægger man roserne ned og ren jord ovenpå, og så har man lige pludselig en kyststrækning uden roser og med bart sand. Og så er vi jo ved at være glade som naturforvalter. En af de andre brikker, som vi også har puttet tilbage, er dran. Det er jo sådan et typisk og kendt naturforvaltningsredskab for klitheder, specielt fordi særligt lyngen har rigtig god gavn og glæde af brand. Den spiger rigtig godt efter det, og det er også en klassisk måde at forny det her hedeløg på. Det er en naturlig nulstilling af landskab, og typisk så ser det sådan nogenlunde sådan her ud, inden man brænder af, og så når vi brænder af, så ser det nogenlunde sådan her ud. Der har vi nogle rigtig gode og dygtige mennesker, der er ude og sætte ind helt kontrolleret og med den rigtige vind og i den rigtige retning til alt det her efterhånden gamle plantemateriale. Og så har nogen har en vandvogn med til at sikre, at det ikke går i den gale retning. Og det er altså noget, som når det er i gang, ser meget voldsomt ud. Så voldsomt, at der endda nogle gange har været nogle rutefly, der har ringet og sagt, nu er der simpelthen ild i Jylland. Så det kan blive meget voldsomt. Men det er altså også noget, der er virkelig, virkelig fornyende og godt for vores natur, selvom det ser voldsomt ud. Blandt andet, fordi det sætter gang i nogle andre processer. Men nogle gange så er det også lidt mindre kontrolleret i vores landskab, og det er jo også noget af det, vi håndterer
i et vist omfang. Nogen kan måske huske, at det brændte for år siden, og det brændte rigtig meget for år siden. Det her det er nede ved Brændsø, en brand, der startede ude ved Kystvejen. Præcis hvad, ved vi ikke, der startede den, men det var sådan en dag, hvor det bare blæste næsten 20 sekundmeter, og det var relativt tørt, og det var august måned, og så gik ellers bare derudad. Cirka 65 hektar brændte på relativt kort tid, og brændte faktisk hele vejen ind i vores skov. Så her til venstre, der har vi et billede af det hele branden lige efter, og her til højre har vi branden nu cirka et år efter, eller samme sted. Og det, som jeg synes, man skal lægge mærke til her, det er, at til trods for, at det hele ser dødt og voldsomt ud, så alt det, der ikke ligger inde i skoven, er jo faktisk blevet grønt igen. Der er kommet en masse græsser, der er kommet sandstar, der er kommet hjelmen skyder igen, vores lyng skyder igen. Det hele er faktisk, som det skal være. Der er kommet orkideer nogle af de steder, der ligger lige oppe og ned af vores lavninger. Og det, man kan se inde i skoven her, det kan man se bedre på det næste billede, som er zoomet ind. Det er toppen, det er en klit top, som har været pakket ind i en gammel bjergfyr. Det har været en måde at stoppe det her sandflugt på. Man har virkelig simpelthen gjort det med hunden, blandt andet her blandt bjergfyr. Her ser vi, at man faktisk har sandet, der begynder at komme frem. Det var så varmt inde i branden, at hele det her førmiddag af gamle nåle og hvad der ellers mosser og diverse ting bor i sådan en skov, er brændt helt væk og helt ned til det rene sand. Og vinden er så stille og roligt begyndt at arbejde med det. Så selvom det ser meget voldsomt ud nogle gange, så er sådan en naturlig proces, som brænder faktisk totalt med til at genopleve sådan en landskab her. Og vi er bare rigtig spændte på at se, hvordan det sand, som man også kan se på det her billede, begynder at bevæge sig. Noget af det, der også er sket det sidste stykke tid, det er, at man i Naturstyrelsen har arbejdet rigtig meget med at give ro og plads til vilde græssende dyr. Her der har vi nogle flotte fyre, noget kronvildt, som faktisk, tro det eller ej, er jo relativt ikonisk art for Thy og Nationalparken på nuværende tidspunkt. Så har den faktisk ikke været her altid. I cirka 1700-tallet, der bad kongen om, at få alt kronvildt skudt væk i Danmark. Og det samme gjorde man her på grund af afgrøderne, så der var nærmest kun kronvildt tilbage på kongens jagtområde. Men så i 1970'erne kom kronvildtet tilbage, og kronvildtet kom også tilbage i Thy, og har så siden gået og formet lidt på landskabet. Og det har man jo godt lide. Blandt andet så skaber dyrene jo et aftryk på landskabet gennem deres tråd. Snedet, som I kan se her, alle de hvide steder, det der, hvor dyrene går, man kan se vækslerne ind imellem. Her er der altså mulighed for, at klitlandskabet kan leve lidt igen. Sandet kan bevæge sig. Der bliver lagt lidt gødning rundt omkring for de her dyr, som også forskellige insekter sætter pris på. Og i det hele taget, den måde, de spiser af landskabet, skaber også en diversitet, som vi ellers ikke vil have. Blandt andet derfor har vi også Hanstholm Vildtreservat en fredning midt i landskabet, eller midt i reservatet. Det er sådan nogle af de ting, som vi har gjort i Naturstyrelsen, og som jo på mange måder også har haft en positiv effekt for klitnaturen, men der er til trods for det stadigvæk en negativ udvikling for klitnaturtyperne, for de arter, meget specialiserede arter, der er tilknyttet de her naturtyper. Det går stadig ikke særlig godt, og det er jo blandt andet fordi, at der stadig er nogle ret store
vi har stadig en ret stor kontrol over landskabet, og, og de ting, vi har gjort, gør, at landskabet ikke helt lever på samme måde. Så noget af det, vi går og drømmer om i Naturstyrelsen, det er at få et klitlandskab, der lever en mosaik af klitskov, naturlig klitskov, de lyshåbende klitnaturtyper. Og det kunne være noget, der ligner det her billede måske. Det er et billede fra Læsø. Så det er jo ikke noget, der sådan på den måde er farligt fjernet fra, fra det, vi har her. Kunne man godt drømme om et landskab, hvor man stadigvæk kan fornemme kronhjortenes brunstbrøl ude i skoven, og man kan høre tarmerne, der går og trompeterer i våde klitlavninger ude på klitheden. Et landskab, hvor man kan se sådan et markfirben herovre sidde og sole sig på en lille klittop på en råklit. Og allerhelst også et landskab, hvor man kan se en ancient blåfugl, der lægger æg på sådan en smalpladet ancient, som vi har herovre til venstre. Og fiskeren, der bor i en rigtig, rigtig fin skovfyr inde i en klitskov. Og et landskab, hvor man også ude på klithederne kan se flokke af vilde, måske ikke vilde, men naturlige bestande af heste. Og se det her spil, der kan være i de her flokke, som jo altså, jeg kunne godt holde helt foredraget bare om det, men det lader jeg være med. Her har vi nogle billeder af nogle af de konikheste, som går ude på vores klitarealer i dag, og har det rigtig dejligt. Så at få et klitlandskab, der er levende, der ligesom formes af havet, af sandet, af vinden, og hvor variationen kommer fra vandet, fra økologien og fra de dyr, der går og græsser. Det kunne være helt fantastisk. Ja, det var alt for denne gang. Du er som altid velkommen til at gense snakken på vores YouTube- eller Facebook-kanal, når det kommer op om en par uger. Vi fortsætter snakken i næste uge, så tun endelig ind igen. Nu hopper vi lidt længere ned på kortet og fortsætter en af de mange snakke, vi har fanget på Aarhus Kulturmøde på Mors. 500 arrangementer fordelt over 3 dage med over 35.000 deltagende. Diskussioner, debatter, udstillinger og koncerter, madoplevelser. Her finder du det hele. Hvis du sidder derude og ikke kommer afsted af den ene eller anden grund, men stadigvæk er enormt nysgerrig på, hvad der sker her på Mors i slut august, så er du så heldig, at vi har fanget nogle af de mest spændende snakke og diskussioner, som der er at finde her på Kulturmødet i år. Så over det næste stykke tid sender vi programmer herfra, så du kan få dit lokalområde direkte ind i stuen. I dag der skal vi forbi Historiehaven ved Museum Mors, hvor Limfjordsmuseernes Samvirke og Kulturarv Nord inviterer nogle af de bedste historiefortællere ind i teltet, så du kan blive klogere på dit lokalområde og lad dig forundre alle de små og store savn, der gemmer sig her i egnen. Som traditionen byder, bliver det årets folkemøde åbnet med Blæsten går frisk over Limfjordsvandet. Og det gør den af en grund. Limfjorden og Blæsten, men i den grad også Vesterhavet, har sat sig dybt i folkeånden herop, og i mange århundreder har mennesker levet underlagt naturens kræfter i langt højere grad end vi er i dag. Et essentielt stykke historie, hvad det angår, er Limfjordstangen, som blev brudt tilbage i 1825 i en enorm stormflod, som delte tangen i to. Der hvor tangen i dag ligger øde for mennesker, levede der engang et ihærdigt og viljestærk folk. Deres historie skal vi have i dag, fortalt af Camille Andersen, museumsinspektør Museum Mors, og snakken er modereret af Anders Bloksgaard. Sidste gang slippede vi historien på en god gammeldags cliffhanger. Camille Andersen havde fisket en fisk op fra sit enorme arkiv over Limfjordstangens beboers skæbne. Og det viste sig, at denne mand havde været involveret i det, vi senere har kaldt masseslagsmålet på Mors. Hvad det lige handler om, ja, det får du mere at vide om i dag. Rigtig god fornøjelse. Og der kan jeg høre, du godt vil have, at jeg skifter billedet. Og vi har en plet med, det hedder det Tissingvi, ja. Ja. Det ligger... Ja, nu har Nykøbing helt oppe i højre hjørne, yes, og så har vi tangen helt ude til venstre.
Og det ham, Lars Markussen, han har været involveret i, det er det, der er blevet kaldt slaget ved Tisenvi, og det omhandler et masseslagsmål. Og det, der sker, det er, at natten mellem den 18. og 19. maj 1839, der får der trækker en hel del fiskere, faktisk 18 fiskere ude fra Harboøre, de er trukket herinde i Wien for at fiske med pulsfod. Men i maj, der må man ikke fiske med pulsfod. Og det, der sker, det er, at de lokale fiskere fra Vester Assens på Mors ind på land begynder at få øje på, at der faktisk trækker en hel flåde af både ind, og de affyrer faktisk ikke varselsskud, fordi de er bange for de garn og krogliner, de selv har sat ud for at fiske. Der skulle man jo tro, hvis der sådan blev skudt efter en, så ville de fleste nok sejle den anden vej. Ja, det gjorde de ikke. Nej. Og det, der så sker, det er, at de lokale fiskere, de tænker, at vi er nødt til at konfrontere dem. Så der er faktisk flere, der ruer ud i deres båd, fordi de tænker, så vil de kunne anholde dem og konfiskere deres fiskeredskaber. Og så må den lokale sognefod i Vesterassens og herresfoden i Nykøbing, så må de jo ligesom tage sig af de her ulovligheder. Det går bare overhovedet ikke, som de havde tiltænkt, fordi at... fiskerne fra Harboøre, de er ret så aggressive. Det ender i hvert fald i et reelt massesavsmål, og vi har beretninger om, jeg har siddet og læst dokumenterne, at det er altså knytnæveslag, og den ene besvimer, og årene bliver kastet frem og tilbage, og der er virkelig voldsomme skader, og det indgår faktisk også som en del af rettergangen og anklageskriftet, at lægeudgifterne til de skadekommende lokale fiskere havde været ret så høje. Og den ene er faktisk så til skadekommende, at han frygter for sit eget liv. Det, der så sker, det er, at de så til sidst faktisk ender med at flygte i Harboøre-fiskerne, og de gemmer sig på Tambuhuse. Og så er det faktisk først næste dag, at sognefoden fra Vester Assels giver herresfoden i Nykøbing besked om, at der har været et slagsmål. Og så tager de så ned til Sydmors for både at tilse de til skadekommende, og konstaterer, at harboørefiskerne de er flygtet, og så går der en mindre menneskejagt i gang, og de tager færgen over fra Mors til Tambuhuse, og der kan de faktisk godt se, at de har pulsfod både, de ligger tæt ind over land, og der ligger garn oppe på land, men der når harboørefiskerne faktisk at flygte igen, og det er faktisk først den lokale herresfod fra Reshammer, der anholder dem. Og så bliver de så fragtet til arresten i Nykøbing. Tilbage til Mors. Så det, altså, det er dem fra Mors, dem der skød efter dem, men det er dem, der ender med at få en ordentlig omgang tæsk. Ja. Og så skulle man jo tro, at den her sag, den jo primært handlede om vold. Ja. Men det er faktisk ikke det, der er det... Spændende. Nej, der sker faktisk det i de efterfølgende dage i arresten i Nykøbing, at selvfølgelig så bliver alle de her fiskere fra Harboøre, de bliver afhørt og skal selvfølgelig forelægge deres side af sagen. Og da de her afhøringer er over, så ender man faktisk med at indgå et forlig med de lokale fiskere. De får dækket deres skadesomkostninger på redskaberne og på dem selv. Og så ender man faktisk med at sige, at så lukker vi den del af sagen. Men både den lokale herresfod i Nykøbing, han taler faktisk også med herresfoden i, eller amtmanden i Tisted, Fej. Og hvad gør vi så med den resterende del af sagen? De er godt klar over, at de måske faktisk ikke kan lade det helt gå uset hen. Og så ender retssagen faktisk med at køre på det ulovlige fiskeri i høj grad. Og de skal jo have den straf, de nogle gange skal have, ja. Jævnfør lovgivningen. Får de så det? Ikke helt. Det, der faktisk er lagt op til fra anklagerens side til at starte med, det er, at hver af de her 18 fiskere fra Harboøre, de skulle idømmes 3 års forbedringsarbejde i Viborgs tugt- og forbedringshus. Det sker ikke, fordi at... ham, der forsvarer de lokale fiskere, holder i høj grad på, at de her fiskere, de har ageret i nødværge, og de har ageret ud fra, at de var stormflodsramte.
de er simpelthen trukket ind før tid, fordi at de var i så presset tilstand efter stormtiden i 1839, at det var nødvendigt for dem at fiske uden for den lovbestemte periode. Og man kan sådan læse det i sagsakterne, det går frem og tilbage, men han prøver virkelig at argumentere for, at det her det er virkelig fattige mennesker. Og hvis man fjerner de her mænd ude fra tangen, så vil det få katastrofal betydning for familierne, fordi at mændene lige pludselig er fraværende til at kunne bidrage med en reel indtægt. Og det ender med, at de får 4 gange 5 dages fængsel i Tjugda retshuset der. Det er altså noget kun mindre end 3 års fravær. Der var en også oprindeligt lagt op til, at de skulle have konfiskeret og alle deres redskaber, de skulle have været forbudt for dem efterfølgende at fiske, og det bliver heller ikke dømt. Og det er det, du mener, når du bruger ordet stormflodskriminalitet. Altså det er ikke kriminalitet begået i forbindelse med stormflod, men som en konsekvens? Som en konsekvens, en afledt effekt af, at det simpelthen var nødvendigt for dem at tage ind i fjorden før tid og fiske med pulsfod. Camilla, hvis vi sådan afslutningsvis skal prøve at sætte nogle ord på de her mennesker, som du jo kender sindssygt godt. Altså, du kender jo navn og børn og altså familier, og hvor de har boet, og hvor de er flyttet hen i generationer. Ja. Hvis du sådan skal prøve, nu har vi talt om som fattige og usle, men hårdfør er jo også et andet prædikat, man kan bruge. Hvis du skulle prøve sådan at sætte nogle ord på de her mennesker ud fra Limfjordstangen. Ja. Hvad vil du så sige? Altså, vi har talt meget om det. Jeg har altid tænkt, jeg kendte også godt alle de der beskrivelser omkring fiskerne fra Agger Harboøre, inden jeg gik i gang. Og noget af det, jeg bare har erfaret med det her projekt, det er, at jeg har haft med nogle mennesker at gøre, der har været utrolig hårdføre, men jo også utrolig mobile og fleksible og tilpasningsduelige. De har virkelig tilpasset sig efter de forhold, de har levet under, og det har virkelig været omskifteligt. Vi har nogle af de beretninger fra stormfloden, hvor det virkelig, altså deres liv har jo, de har jo svævet i livsfar, og det har virkelig været alvorligt. Men på trods af det har de jo formået at få et liv og en eksistens ude på tanken til at fungere alligevel. Og noget af det, og det er jo derfor, jeg tager den her historie med, er jo, at det bliver jo normal sædvane, det bliver normal social praksis, både fiskeriet, men jo også ægteskaberne og flygtningerne, både helt ind i fjorden, men også dem ude på tangen. Altså, de levede med det, det var deres hverdag, og jeg tror, nu kan vi jo ikke tale med dem, men jeg tror ikke, at de har gået rundt og tænkt, at eller jeg har i hvert fald tit tænkt over de formuleringer, vi har af de her mennesker, at det er jo også nogen, der kommer udefra og kigger på dem, hvor deres hverdag er en helt anden end den fiskerne har stået overfor. For dem var det en hverdag. Og noget af det, der har været mest sigende for mig ved det her projekt, det er, at nu havde vi det her billede med indledningsvis, at vores måde at tilpasse naturen på i dag, det er kontrol. Og vi tror, vi kan mestre naturens kræfter. Men de her mennesker, de har virkelig levet med naturens kræfter og arbejdet med dem og ikke imod dem. Og det har gjort, at familier har kunnet bo ude på tangen igennem århundreder. At der så lige pludselig er en naturlig bagkant, der hedder vand til den anden side, der gør, at nogle ting ikke længere er muligt. Det er sådan en anden side af sagen. Men jeg håber, at man kan tage med fra den her historie, det er, at hvis vi skal håndtere naturen, så er vi også nødt til at gøre det på naturens præmisser. Men det er heller ikke noget, man kun kan gøre, når der lige pludselig er en stormflod, der rammer i ny og næ, så bliver vi lige pludselig bevidste om, at vi skal til at gøre noget akut. De her mennesker har simpelthen haft det implementeret i deres hverdag, i alle deres erhverv og deres hverdagspraksiser, at de har været utrolig fleksible. Og det er jeg allermest stolt af, men også glad for, at jeg har fået med for de her fortællinger og de her menneskeliv, det er, at vi kan lære af historien og bruge det aktivt i dag. Sikkert er det i hvert fald, at Limfjordstangen, det er et helt særligt sted. Den har været brugt af nogle helt særlige mennesker, der bedrev et helt særligt fiskeri, og du har beriget os med en helt særlig historie. Skal vi ikke give Camilla en hånd? Og vi holder en kort pause. Vi går i gang igen kl. 5, og der kan I glæde jer til, at Michael Riber Jørgensen fra Museum Thy gør os klog på Dagmar og de jødiske børn, en ubesungen helinde fra Thisted. Og husk så, at der er burger og brændevin i baren. Ja, det var alt for denne gang. Tusind tak for at tage med.
Her er TV Midtjylland. Vi sender hver dag 14.30, 16 og 22. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal, hvor en del er tekstet.